Velkommen til alle sammen. Mit navn er Matt, og i dag der skal jeg simpelthen rate jeres hold for endnu en gang. Skal jeg være ærlig at sige, jeg er godt og vel ramt af tøvmand, men vi skal have video ud her på lørdagen. Nu putter jeg meget pres på mig, fordi jeg vil lige sige lørdag, så nu skal den også ud den her lørdag. Men til folk, der kender tøvmand, så kan jeg bare sige, at jeg magter ikke noget tryhard i dag. Det kan jeg lige så godt sige. Det er fuld hygge, og hvis der er, der er nogen, der har... Jeg vil så sige, jeg advarer jer i sidste video, jeg lavede med Radio Assault, som I tog rigtig godt imod, så tak for det. Nu må vi se, om I har lært fra fejlen sidst, og om I har fået nogle sjovere hold. Fuck, det der er sindssygt, dude. Med det sagt, hvis I er nye på kanalen, så vil jeg selvfølgelig også sætte super meget pris på, hvis I gad. Og tryk på den røde knap nedenunder, hvis I nyder mit content, så tryk på abonner-knappen. Vi sigter efter 40.000 subscribers inden FIFA 22 om, og jeg vil sætte sindssygt meget pris på, hvis I gad at hjælpe mig med det. Nå! Jeg har jo som altid lavet tweet tid til at lave rate af jeres hold vidt. Send billeder under dette tweet af jeres hold, fordi igen, tømmermand, jeg magter simpelthen ikke og skal trykke på footbind links, og jeg ved ikke hvad. Vi starter Villas fuld hyggehold. Allerede der, uden at kigge på holdet, putter han jo enormt meget pres på sig selv. A quality of customs and comfortable conviviality that indicates a feeling of community or well-being. Det er det, hygge betyder. Så det er derfor, der er utrolig meget pres på Villas nu. Fuld hyggehold. Benz Lorenda, Marta Skoretska, Upamecano, Ross, Davis, Grignard, Handano. Okay, du behøver ikke skrive hele holdet. Men alle er simpelthen untradeable. Kør 4-2-2 in-game med Vinicius og Benz på toppen. Upamecano, han er OP. Nå, men lad os da starte ud. For det første, så har du ligesom taget deres screenshot fra en eller anden Android-mobil. Det trækker allerede lidt ned i karakteren her. Men jeg vil så til gengæld sige, du har Vinicius, rigtig sjov at bruge. Du har Martins flashback, Radar, du har lavet. Benzema flashback har jeg også selv, kan jeg stadig lave ham? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Men Radar er også, at du faktisk har lavet ham. Davis, Upamecano, Skriniar, lidt anderledes bagkæde i forhold til, hvad jeg plejer at se. Der er ikke nogen Kimpembe eller noget, så igen, det trækker op. Med det sagt, nu skal vi også være kritiske. Fuck det til grin, mand. Du har en Dembélé på lav kemi, du har en Lorente på lav kemi, du har en Goretzka på lav kemi, du har en Skriniar på lav kemi. Det er fire spillere, det er ret meget. Der er også nogle af jer, der skrev i sidste video, at min rating rigtig gav nogen mening. Og jo, det gør den. Ja, det var faktisk, der var faktisk ikke mere, jeg havde lyst til at sige til det. Det gør den. Folk skal ikke tage min rating for seriøst. Altså, jeg har intet forstand på hold. Jeg kigger på hold, jeg siger noget, jeg tom snakker, videoen bliver over 8 minutter, og så... We got him. Nej, men on a real, Benzema, Martes flashback, to flashback kort, jeg raider. Jeg vil dog sige, mange på lav kemi, men fedt hold, okay, offensive midtbane også egentlig. Måske er det ikke 62, der skiller sig egentlig derinde, det tror jeg også lidt der. 7 og 10 for flashback kortene, de trækker op. Vi 7 og 10, vi starter godt ud af noget. Kimpembe skal ud, I know. Frederik Juhl, som har omdøbt sit navn, kun fordi det er december tydeligvis. Are you serious? Hvis du godt ved, at Kimpembe skal ud, hvorfor har du så ikke gjort det? Det er fuldstændig, jamen det er kritisk der, det er kritisk, men lad os prøve, fordi jeg har nogle positive ting at sige om det her hold, det har jeg faktisk. Eller vent, nu kigger jeg lige på venstre, og prøv her, hvordan kan man være så pisse? Du er Arsenal-fan. Okay, Frederik, det... Der redder du den. Jamen, så er det okay, så ved sådan rød, Cartier-rød, Theo Hernandez-rød. Det er jo fortjent nok, ikke? Fordi jeg må jo selvfølgelig ikke få dem. Nej. Jeg ved ikke, om Frederik han har gjort det udelukkende for at pisse mig. Det tror jeg faktisk, han har gjort. Jeg tror, Frederik har sådan tænkt, Matt kommer ikke til at regne noget. Han tror bare, jeg vil have rated mit hold og alt muligt fisk. Men jeg kan godt læse dig gennem linjerne her, Frederik. Tak for lort, Frederik. Det var da godt nok... fuck dig. Men, prøv at, det er et godt hold. Martin flashback har du trods alt lavet. Og du har lavet nogle af alle de her objective, tror jeg, det er med de her hollandske sjovspillere. Gravenberg har du også på, som jeg selv også har haft. Det er et positivt tegn. Jeg vil sige, selvom du har været en... skide heldig lille sortunge. Ej, sorry, jeg er en idiot i dag. Det er mit hoved, det koger simpelthen for meget. Undskyld, jeg er helt ked af det. Nu fik jeg helt dårlig samvittighed. Undskyld, Frederik. Frederik, jeg giver... Kimpembe. Den er bare svær. Frederik, det er jo godt hold. Det er jo godt hold. Jeg giver 8,5 faktisk ud af 10. Jeg vil have givet 8 ud af 10, men nu var jeg lidt svin over for dig, og jeg fik lidt dårlig samvittighed. Så nu får du lige den halve med, og så håber jeg, det går. Krab, David, Tukujukubuka, Neymar, kan sælges. One man team er selvfølgelig vejen frem, og så lige med nogle SPC-kort oveni. Jeg har en trade for Pelé af 9 og hullet på bænken, men det er lidt for try, som gider jeg bruge på at se. Man of his words, man of his words. Og jeg prøver, vi behøver ikke engang have bevis på, jeg tror, jeg kan bare mærke det på Andreas. Andreas, han er... ham kan man stole på. Det kan man se på hans profil. Han følger mig engang. Nå, videre. Ej, jeg bliver for til... ej, det er synd for, hvis der er bare... nej, fordi jeg følger mig jo ikke, altså. Han kan jo være pisse ligeglad med, at jeg faktisk er blokeret. For 3 ud af 10, Andreas. Bro, du følger mig ikke på Twitter. Jeg don't give a shit her. Daniel, som man har 1,9 mil, ikke Varane og Walker, synes de er virkelig dårlige. Det er jo, prøv at, det er jo okay. Se, nu
nu snakker vi her, Daniel. Daniel, du har styr på det. Du har lavet de her hollandske enten objektiv eller SBC, eller hvad det nu er. Det er færdigt. Du har Morendez, du har Williams. Det er godt, det er godt at se, du har Cole. Du har lidt andre spillere, Kante Bruno, der kører ind på midtbanen, Bruno Fernandes. Og så selvfølgelig er Kante. Thank you. Så har du Vinicius Junior. Færdig nok, jeg har fået mit råd. Prøv at høre, det er en sjov spiller. Det er færdig. Jeg er kæmpe fan af det her hold. Men jeg rater faktisk hold. Du får 7 og 10. Jeg synes, det er et sjovt hold. Der er mange anderledes spillere. I like it. Stabil hold. God midtbane. En angriber, du jeg selv har brugt. Fede kanter. Og egentlig et anderledes forsvar også. Det Daniel. Klap selv for Daniel. Jeg har haft noget lønner held i år. Kigger mod opgraderet forsvar. Masse, mand. Okay, så du har Mendy, Varane, Kimpembe og Hakimi i forsvaret. Super, super... Super kreativt. Nej, ved du hvad, jeg gider ikke engang en klip. Se, sidste gang der klippede jeg det, lavede det sjovt og alt det der sådan. Lige pludselig så jeg bare Pimpe og Mendy nede i forsvaret. Det er godt nok et super spændende. Hvad fanden? Nej, ved du hvad, den her gang der, vi... Tag det stille og roligt. Stille og roligt. Stille og roligt. Prøv at Mads, det er et rigtig spændende hold her. Forsvaret er rigtig godt, angrebet er rigtig godt, det ser rigtig, rigtig fint ud. 1 ud af 10. Se her, Lasse, ikke? Lasse, se, nu begynder vi, nu er det real business her. Han har lavet 5 icon packs, allerede der, content, I like it, Lasse, I like it. Hvor jeg fik de 3 af Marchiele og Crespo, ikke helt optimale. Åh, my man fik Beckham, Schweinsteiger, Rooney. Crispo, Marchiele, one man down. Jeg har næsten lyst til at sige, det er okay, at han bruger Kimpembe her, fordi det er kun nok kritisk med de icon packs. Ellers har du faktisk også Williams, du har Fekir, Raider, Navas på bakken er også lidt offensiv, Deason. Du bruger de der icons, selvom de er sgu ikke noget at være helt op at køre over. Igen, der er mange andre spillere på, jeg vil selvfølgelig sige, Kimpembe er som altid et minus, men jeg rater, jeg prøver, du får en, du får sådan 7 ud af 10, jeg kan godt lide det. Du bruger iconsene, har det sjovt, Lasse, du har også et meget flot profilbillede, hvor du har tegnet, du dabber, ja, okay, jeg kan godt se det dig på billedet, det kan jeg godt. Oh my god, han har fået en babsrød, han har fået Addis, du har fået, og så kalder han mig også Mathias. Theo Hernandez, Varane, Marquinhos, Hakimi nede i forsvar. Salah, Mané, Bruno Fernandes, Kanté. Thank you. Ja, det er jamen prøv at det er jo et stabilt hold. Men det er jo... Det er try-on. Og det er kedeligt. Men det er jo egentlig et stabilt nok hold. 7 ud af 10. Prøv at nogle af jer I får 7 ud af 10, og nogle af dem... Nogle af jer er bare træt af, så får I 1 ud af 10. Det hold da kæft, der er en her, det er Oliver, simpelthen. Han har noget af nogle farver på sit hold, det er virkelig fedt at se. Der er simpelthen også en dansker inde. Vi har 4 hero call at gøre godt med. Vi har 2 numbers op at gøre godt med. Ikke den fedeste promo, der var eddermame en elendig promo. Men fedt kort design. Altså det er jo, der på et flashback Martes på. Det er det bedste hold, vi har set i dag, det her. Det er 9 ud af 10. Den er faktisk ikke meget længere. Han har Hero. Han har Flashback. Han har Rule Breakers. Han har Numbers Up. Han har Inform. Og han har noget... Team of the Group Stage Male. Jeg ved det faktisk ikke helt. Men han har danske på, og så har han Thomas Frank som træner. Det er 9 ud af 10. Der er faktisk ikke så meget at sige, Oliver. Du har faktisk... Prøv at høre. Det er klasse. Dina Tarle derinde. I like it. Martes. Jeg kan jo sige så meget. 9 ud af 10. Det er virkelig, virkelig lækkert. Jeg bliver nødt til at have Andreas med, for og det... Det finder jeg ud af lige om lidt, hvorfor. Ja, mit hold spiller 4-2 in-game, og du må gerne komme med upgrades. Har cirka 150k. Det var faktisk bare basically, fordi han har Roy Keane på holdet. Altså, sikke en fucking legende. I am flabbergasted. Du har lavet Neres, du har lavet noget af det der hollandske fisk derude på højre bakken. Masser af forskellige kort designs. Dine Tarle Hero ligger der, Vinicius ligger der, men de der er på mål. Sindssygt fed bænk også. Og så har du Roy Keane. Vi prøver, jeg har ikke nogen upgrades til dig, Andreas, fordi du har det perfekte hold. Vi slutter af med en 10 ud af 10 på den her Raiders hold video. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd til Andreas. Giv en kæmpe hånd til Andreas. Han har forstand på det, og har med Rakeen, jamen så altså... Jeg vil jo sige kæmpe tak, fordi I gad at se med på den her jeg rater jeres hold video. Og så vil jeg jo også lige sige, at jeg laver jo bare dem her i sjov. Det er jo ikke fordi, at I skal sende mig jeres hold, og så regne med, at I får en service advice fra mig.
Så hvorfor jeg laver de her videoer, det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt lige at prikke lidt til jer, og lige lave lidt sjov med jer. Og så er der nogle af jer, der har det rigtig fedt med centralhold til mig, så jeg kan blive lidt sur over på det. Det er så fint. God kombi, ikke? Men som sagt, hvis I søger lidt mere seriøst sådan rådgivning til jeres hold, I kommer det forkerte sted, så. Men jeg håber, I finder de her, jeg rater jeres holdvideoer sjove. De er meget random, og jeg hygger mig med det. Jeg synes, det er chill. Og nogle gange kommer jeg med noget seriøst rådgivning, andre gange gør jeg ikke. Men sindssygt fedt hold, I alle sammen har derude. Props til jer. Nogle af jer er også fucking tørre. Det er lidt, hvad det er. Prøv at, hvis I kan lide den måde, jeg laver, jeg rater jeres hold videoer på, så må I jo faktisk gerne lige skrive ned i kommentarfeltet. Er de totalt ligegyldige at lave, eller synes I faktisk, de er sjove nok, og skal jeg fortsætte med at lave dem? Fordi jeg er faktisk lidt selv i tvivl, om I overhovedet vil se det. Men smid i hvert fald et like, subscribe til os, hvis I er nye på kanalen, og så ses vi jo i morgen til en ny episode af Gædernes Eventyr, som er min nye juleserie, så hvis I ikke har været inde og tjekke den endnu, så må jeg meget gerne gøre det. Ha' en fortsat god lørdag, venner. I ser pisse godt ud, og så ses vi i næste video. Hej.